Kan I huske det historiske øjeblik, jeg talte om? Nej. Det der sker nu er, at der kommer en debutant på. En, der aldrig har optrådt før. Ja, det kan jeg godt huske, jeg nævnte. Det er ikke bare noget, jeg bilder mig ind, jeg har nævnt. Nej. Men han skal på nu, så der er det vigtigt, at I simpelthen griner og klapper af alt, hvad han, eller ikke alt, hvad han siger, men sådan, altså jeg tænker, når I kan mærke, at han er færdig med en joke, at I griner og klapper af det, sådan at han gerne vil det her, og kommer igen, og måske ikke græder næste gang han kommer. Sådan, det er meget akavet førstehåndsindtryk, vil jeg sige. Så det synes jeg, at I skal gøre. Er I klar til det? Ja. Altså, der skal jeg sgu bruge noget mere entusiasme fra jer. Vil I tage rigtig, rigtig godt imod Morten Sander? Hej med jer. Hej. Tak for den fine intro. Og nu sidder I nok og tænker, hold da op nogle flotte shorts. Og tak skal I have. Så tænker jeg nok, kigger på den krop og tænker, han må da træne en del, ham der. Og ja. Og så tænker jeg nok også, han må virkelig have en sund og stærk krop. Og der må jeg virkelig, virkelig skuffe jer kraftigt. Fordi, altså jeg har da trænet en del, men altså det har da også givet mig en masse ting, men hovedsageligt så er det skader. Altså det er ikke noget voldsomt, jeg går og døjer med. Det er sådan, det er sådan lidt en skulderskade, en prolaps i lænden og en kronisk knoglesygdom, lidt diarré og lidt sædbrok og et kort ben. Jeg er ikke helt sikker på, om sædbrokken sådan stammer direkte fra træning, men altså, det kan da godt være, at de kommer lidt i klemme i romaskinen. Jeg ved sgu ikke. Altså jeg ved ikke, hvad det her er for en romaskine egentlig, men... Nej, så jeg døjer lidt med noget diarré. Det er en rigtig lortet krop, jeg bor i, for at sige det. Nej, det var ikke meningen, det der. Det var virkelig. Altså førhen, der synes jeg spillede bare, at jeg kunne smide alt ind i hovedet. Jeg bare ned i det hele, bare sådan en skraldespand. Og så ned i det, jeg kalder kværnen hernede, som egentlig bare moste godt og grundigt sammen, sådan en lille bitte, sådan, kom sådan en lille sådan fiberpøl ud næsten. Men nu der er det mere sådan en form for en sluse, sådan... Så jeg går ned til lægen der og får sådan en fæsesprøve. Er nogen herinde, der har prøvet sådan en fæsesprøve? Den står jeg meget alene med, kan jeg godt finde. Så skal jeg lige forklare det. Man får sådan en lille bitte tynd, aflang glas, og altså der er ikke nogen trakt med. Så jeg ved ikke, hvordan fanden de havde forestillet sig, altså, at man skal præcisionsskide ned i det der lille bitte glas. Og det gik heller ikke skide godt. Altså, jeg tror bedst, jeg kan forklare det ved, at han nogensinde set sådan nogle små børn, der sådan hælder mælk op første gang. De åbner og kraften den der karton i alle 4 hjørner. Og så tager de sådan en lille bitte børnekop, og så er det bare... Altså så er der måske 7% der rammer, hvis du er heldig. Og det var også cirka det, der skete. Nu skal jeg lige se herovre, så jeg ikke kommer givet i den, du. Ja. Altså, jeg bor sammen med min kæreste hjemme, og det kan også godt være lidt problem hjemme, fordi når det først begynder at rumle, altså så er det bare afsted. Der er ikke nogen plan B, det er bare fremad, det er nu, det skal ske. Men jeg plejer lige at spørge sådan, om skal du på toilettet, skat? Fordi ellers så skal jeg virkelig ud og overskride hele toilettet. Ja, man er vel en gentleman. Så jeg får danset mig nærmest derud i sådan en form for Quasimodo Riverdance, tror jeg. Og slusen, den er jo kraftigt allerede halv åben. Men så kommer lige sådan en hurtigkast ind og sætter sådan ned der og siger, jeg kan faktisk godt være, at jeg skal tisse lidt alligevel, måske. Jeg står der. Afbryd! Og står med sved piblen ud og tårer i øjnene og vil bide min kvinde i stykker. Hun sidder så lidt sådan her. Jeg kan altså ikke, når du kigger på mig. Og det eneste, du gør, det er bare, altså jeg står der med en så spændt ringmuskel, jeg kan kun kigge ud og skrige til mit eget røvhul. Close the gates! Altså det er simpelthen, det er forfærdeligt. Jeg sidder ikke med mærke til, at jeg går sådan lidt som en handicappet pingvin, eller jeg går sådan og halver lidt. Det er simpelthen fordi, jeg har en prolaps i landet, som gør pissenas. Altså det er jo simpelthen, jeg kan jo ingenting mere med, jeg er fuldstændig handicappet. Det er sådan, jeg kan ikke nå noget underskæld, jeg kan ikke nå noget ved toppen, og det er min kæreste, som bærer varerne hjem, og det er hende, der kører bilen, og det er kraften lige for mig tom af røven, der er ude skide, altså. Det har hun så gjort en enkelt gang, men den får en anden gang. Så gik jeg lige kold i hjernen. Men altså, så det er ret umandigt, men jeg kan ikke rigtig så meget mere. Og jeg får sådan noget nervemedicin, som egentlig skal bedøve nerven ned gennem benet, men problemet er, at det går sådan lidt ind i Pickemand-regionen. Så den duer heller ikke rigtigt, men hvis jeg lige sådan er heldig, sådan en gang hver tredje torsdag måske, at der lige kommer en lille smule, lidt blod ned i dillermanden. Sådan lige en lille diller.
så tager jeg fandme, så skal det udnyttes. Så får den ikke for lidt, så er det bare fat i kæresten, og ned med, så er det kraftedeme bare, og hive lidt i håret, og spytte lidt i munden, og hvad så? Er du en lille slave? Er du en lille lud, og var måske lige en lusing også, og så. Kæft, det kan jeg godt lide det. Og så står man der, du ved, så er man kommet lidt tilbage igen, så er man sgu ovenpå igen. Så er det fandme meget, der bestemmer, så er det kraftedeme. Så går der lige nok de 5 minutter, så laver man den her igen. Det er altså bare fordi, jeg kan så ikke sætte de strømper på, fordi det gør lidt afsnit af ryggen. Tak skal I have, det var alt, hvad jeg havde til jer. Vi snakker så, tak skal I have.